Nu er det snart smelte. Thank you.
Venstres vegne byder vi dem velkommen her til et modeshow her den 2. august i Slagelse. Det er jo ikke et normalt modeshow. Vong, han kører nogle shows hernede, som indimellem bliver præsenteret for publikum af alle afskygningerne. Det er også noget af det, vi prøver på at komme til at efterligne i aften. Men vi har det lille, for nogen et minus, for andre et plus, at vi har besøg fra TV2 Øst, som optager dette show. Der vil blive nogle afbræk, der vil komme til at se lidt mærkeligt ud, det der kommer til at foregå, men sådan foregår en tv-optagelse altså. Der skal klippes på et tidspunkt, og der skal sættes sammen og alt muligt andet. Der vil blive allerførst en præsentation af tøjet, mærkeligt nok, uden musik. Det ser nok lidt mærkeligt ud, men det er fordi, det skal kunne klippes senere. Der må I godt kigge lidt på modellerne, der kommer ind. Bagefter, når det hele er kørt igennem gang uden musik, så kører vi en gang igennem med musik. Så må jeg også godt kigge på dem. Problemet er bare, at hvis vi gør det omvendt, så har I set tøjet først. Og det sidder I og spiser, og jeg lægger ikke mærke til, hvad det er, der foregår her på gulvet. Det er Henrik og Bettina, der skal præsentere det, vi skal se. Og jeg tror, de er ved at være klar ude i kulissen. Ja. God aften, mine damer og herrer, og velkommen til Royal China. Vi skal i aften vise efterårets mode her, og det er herr Wong, der byder velkommen til alle sine gæster, og jeg byder velkommen til vores første model, som hedder Bettina. Og Bettina, hun viser her, og det er feminint. En stram nederdel til kun 399 kroner, og det er rigtig sporty, det er dejligt, der er for i den, og et smart lukke er der også i nederdelen. Dertil en stor blomstret skjorte, og læg mærke til kraven, den går meget kroner. Prægen over i det, det er det, som Bettina lige har taget af. Det er hendes jakke. Den smarte jakke i den gule farve, den er i ren bomuld, og alt det kan købes for under 1.000 kroner, man regner det hele sammen. Det bliver noget med 1.000, det bliver noget med 997 kroner, når vi lægger det hele sammen sådan. Det er et flot sæt, præsenteret af Bettina fra firmaet Isabella i Slagelse. Og der har vi ham igen, Henrik. Henrik, han går jo også tidsmannequin, når han er rundt til de forskellige shows, men i hans fritid, der er han i et enkelt snit og et smart design. Det er aldrig nogensinde kedeligt. Henrik fra Larsen præsenterer her Hugo Boss frakke, som er den gode gamle klassiske toret. Den er let, og den er faktisk også ret varm her til efteråret. Lys skal det være, og indenunder her klarer vi så Henrik en udenlandsblå blæser i ren olie. Når Henrik har fået taget frakken i, kan vi se, at det er toret i det klassiske smarte snit, som er kendt fra Hugo Boss. Og de passer utrolig godt til de lille lærerskurser, som Henrik er på. Det er en flot sag til aftenbro, og den der kommer fra tyske René Lessard. God lovhilde i. Jeg fik ikke sagt, at det var lærerskurser, det passer ikke, når jeg var nærmere. Jeg siger, at det er fløjelsbukser. Det går lige lidt. Kom på. Vi lever. God lovhilde i Henriks fløjelsbukser her, som kommer fra René Lessard. Det er tysk, det er kvalitet, Boss og Lessard sammen, det kan næsten ikke blive bedre. Hugo Boss slips og Hugo Boss skjorte, det kommer fra Larsen til at kigge ind, se alt det nye og en inspiration til efterårets garderobe. Larsen i Slagelse på Nytorv. Tak til Henrik. Så tager vi den uden Henrik igen. Prøv at se, hvor godt den går rundt. Ja. Du er langt. Det er godt. Og Henrik kommer ind her og viser noget klassisk tøj fra et firma, der hedder Post, og fra René Lessard i tysk, og det er klassisk. Det er klassisk toret. Tre. Tre. Jeg har nok været personen, ikke? Jo. Jeg har været personen i mange år.
Thank you.